Det danske samfund er ganske enkelt enestående. Verden over beundres vi jo rent faktisk for vores solidaritet. Det, at vi løfter i flok. Det, at de tungeste byrder bæres af de bredeste skuldre. Og det skal vi altså turde holde fast i. Tid til forandring var Venstres slogan i 2001. Og man må sige, de har virkelig leveret varen. Vi er mange, der ikke bryder os om det, og vi er især mange, der ikke ønsker, at vi skal skære så voldsomt ned på vores velfærd, som den her regering er i gang med. De synes, VKO, at regningen skal betales af de arbejdsløse, af børnene og de mange mennesker, der rent faktisk gerne vil sætte børn i verden. Vi ved, at der ganske enkelt er en anden vej. Nemlig den vej, der gør, at vi løfter i fællesskab. At vi som SF og Socialdemokratiet foreslår i fair løsning, at vi går ind og satser på at skabe flere arbejdspladser. At vi tør investere i vores samfund. At vi betaler på en måde, der gør, at dem, der tjener mest, også betaler mest. Og vi skal være stolte af vores velfærdssamfund. Og vi skal slås videre for det. Og derfor skal vi have en ny regering.